Vi er i gang med at pakke til 900 frivillige medhjælpere, som står ude på ruten fra Herning til Billund. Og det er 900 sandwich, der skal smøres, og der har vi været så heldige, at Billund Brugs, de står og smører sandwichen for os, og så pakker vi så de andre ting sammen her. Og det skal vi så have kørt ud i løbet af dagen, hvor de så sætter det på køl, og andre de afhenter her i LaLandia, hvor vi har fået lov til at stå inde i sportshallen og udlevere dem i morgen tidlig. Så gennemsnittet er vel 1 kilo per pose, og vi har sådan 900 poser, der skal ud. Så vi får brugt nogle muskler i de her dage.